Hej hej, jeg er Benny One. Så er det tid til endnu en opgraderingsvideo. Fuck, der er meget støv her. Det her, der er min computer i snart 1,5 år, tror jeg. Jeg er meget glad for det her kæmpe store grønne kabinet her. Men i forhold til hvad jeg har inde i den, så er det måske lidt stort. Så vi skal have et mindre kabinet, og der har... Ej, fuck, jeg skal ikke slå på det, det støver godt meget. Der har en mast været super nice at sende mig noget gear, som jeg kunne opgradere med. Så vi skal have motherboardet, grafikkortet og CPU'en ind i den her, som er lidt mindre. Very nice. Og der er så en ny strømforsyning, og det er den her Revolution XT Gold. Og det vil sådan sige, at der er guldkabler i. Very nice. 760 watts strømforsyning. Fuck, der er meget styr på min store gamle der. Og udover det, så skal vi have en vandkøler på CPU'en. Det går altså very nice. Og så er der også allerede blevet sat strømforsyning er sat i, og hvad hedder det, nogle blæser heroppe i toppen, så der, men det viser jeg lidt senere. Lidt senere, ikke? Så er den lige bestøvet godt og grundigt af, det er så det gamle det her, ikke? Der skal den her så af, og så skal der så vandkøler på, og der skal også lige selvfølgelig tage hele motherboard af. Og grafikkortet, det er GTX 660, overclocked hedder det sådan noget. Og det skal bare ind i en ny kabinet. Det eneste problem der er, at det måske vi skal have styr på, hvorfor nogle harddisker sidder hvor. Det er rimelig flækker, lolleren, gungun. Okay, så har vi fået tømt hele det ene kabinet her, fuldstændig. Og nu er jeg sat, jeg har sat mine to terabyte harddiske. Der, plus min SSD, hvor styresystemet sidder. Og her kan I se, at de faner, der sidder i, de kommer til at lyse rødt. Og der sidder faktisk også to her. Så der er skoven til bevæge noise. Det kommer til at lyse fuldstændig rødt. Så det... Så nu skal vi så have motherboard i. Og vandkøleren. Så er vandkøleren blevet sat på sammen med CPU'en. Og nu er vi så lige i gang med at få ledningerne til at sidde ordentligt her. Og så gik så der, det er fordi jeg ikke har skidt styr på. Ikke din skæg. Yes, very much. Det ser nice ud, ikke? Så, det kan nok blive godt. Lidt mørkt, men okay. Nå, så har vi lige fået sat grafikkort i. Og noget cable management. Så vi kan se, at der sidder to blæser her i fronten. Og de er så selvfølgelig rødt. Og der sidder to main til heroppe. Også hvis det er rødt. Her der sidder så min SSD. Og her sidder mine to HDD. Men jeg kan ikke lide, fordi der er også plads til ekstra mange harddisk her. Men skal jeg demonstrere? Ja, demonstrere for mig. Sådan der. Ja, og det vi så har her nu, det er til, når vi skal have, når jeg skal bestikke, så har vi sådan en god til at have bestikket på, ikke? Så nu kommer der lidt mere plads. Så kan man selvfølgelig se kablerne her, måske ikke så pænt. Faktisk, hvad skulle sætte den på? Men hvis nu siger, vi har et ordentligt grafikkort her, der gik helt ud til, så kunne bare pille det ud, ikke? Hvordan gør den så det? Jeg vil sige, det ser pænt ud, når det er mindre. Er og så er vandkøler, ikke? Altså ikke så meget rød, ikke? Ja. Så er den faktisk færdig. Ej, i stedet fokus, mand. Sådan der. Sådan klar. Mega lommer flæk. Fuck, jeg har mundvand. Skal du se bagsiden også? Har nu lige leveren der. Skal du også lige se bagsiden? Det er bare sort lige nu, ja. Ah, jeg har lige sat bagpladen på, mand. Nu skal vi lige have den sidste plade på, så skal vi prøve at tænde den. Hvad er det? Er du klar, eller hvad? Ja. Ja, det er det ikke færdig nu, men. Fordi jeg prøver at se her. Det er den nævnt sig. Åh, jeg er spændt. Så lad os lige slukke en gang her. Lige pas, der kun er lys i en af dem. Ray? Ray? Ja,
Er det lysfold? Ja. Man kan så ikke se en hylende fis på filmen. Nå. Nu må jeg slet ikke se noget. Det er bare ikke nok. Den lyser for godt. Den lyser for godt. Men det er sådan, den nye computer ser ud. Der er så røde LED'er foran. Og toppen. Hver en år, så faktisk også bagpå. Det kunne man bare ikke se så meget. Skal vi tage et kig ind i computeren, inden vi pakker den sammen? Det er så sådan, det ser ud derinde. Rammen er lige sat ind. Grafikkortet. Vandkøleren, som er ny. Der ligger links til, hvad kabinettet hedder. Strømforsyningen. Og vandkøleren. Det er description. Det er sådan noget futon eller sådan noget ST. Så ved kabinettet, ikke? Vi hopper ned den her lille opgraderingsvideo. Jeg er Benny One, og vi ses meget snart. Hej hej. Du er bøs. Du er bøs!